Hej, vi skal lave mel challenge. Det er. Og vi har mere end en skefuld, okay? Sådan der. Nu gør vi har vand, heldigvis. Ej, jeg fik faktisk virkelig tørst. Det kan du ikke gøre nu. Okay, er du klar? Okay, nej, jeg gider ikke. Jeg har mega meget helt lyst. Er du klar? Okay, klar. 3, 2, Okay, 3, 2. Vi gør det på 3. Vi gør det, som jeg slår dig. 1, 2, 3. Du sagde. Okay, vi gør det. Okay. 3, 2. Ej, Nå, nej, vi har svinet gulv til. eller vi skal lige se meget mere, end vi har svinet på gulvet.